Spørg Direkte er klar med en ny sæson med spændende gæster. Jeg kan ikke svare på alt. Du kan ikke være sådan noget, hvad, hvad var jeg, Neptun? Det ved jeg ikke. Ja, du et bud, men ellers så bare eh, ring ind, skriv ind, eller ja, så finder vi ud af det. Der er kommet et spørgsmål. Sofie, er du blevet bedstefar? Jeg kan kun sige, ikke meget bekendt. Altså, nu elsker jeg at være seksolog. Jeg er 24 timer, og, og den jeg er lige nu, hende er jeg også lige om lidt, når jeg holder op. Jeg er den samme person, der, der er igennem hele mit liv. <tryk> Ja, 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 det siger jeg ærligt. Jeg var skuffet. Øhm, effekterne, designet af filmen og så videre er helt fint. Men behøvede det at være episode 4 om igen? Igen er det altså nogle sjove spørgsmål. Hvor er jeg glad? Jeg ved ikke, hvad det er for nogen, der sidder derude i rigtig sjov. Nana, det må være min kæreste, han spørger om. Øhm, og det gør hun absolut ikke. Nana er ikke danser på nogen som helst måde. Hun har sin egen øh, sådan danse dansetrin derhjemme, øh, men, men det er sådan meget, meget øh, enkelt. Hold kæft, hvor jeg er jeg træt af at høre om de der jægerfly, ja vi skal indkøbe nu. Jeg gider snart ikke høre mere om det mere. Ja, altså, kan de ikke bare købe nogle flyver, og så komme videre? Mikkel skriver, kan du dreje rundt i stolen? Ja! Yeah! Se med til september her på DK4. Nej, det kunne jeg overhovedet ikke. Nu skulle jeg have haft mere fart på.